Clases de español. I dag skal vi kigge på verbet hablar. Hablar betyder at snakke. Hvis man vil sige jeg snakker, så kan man sige yo hablo. Hvis man vil sige du snakker, så skal man sige du hablas. Han snakker hedder él habla. Hun snakker hedder ella habla. Hvis man skal sige vi snakker, hedder det nosotros hablamos. Hvis man skal sige I snakker, hedder det vosotros habláis. De snakker hedder ellos hablan. H'et udtaler man ikke. Og dobbelt L lyder ligesom J. Ellos. Lad os se, om du kan huske, hvordan man siger jeg taler, yo hablo. Hvordan siger man så du taler? Du hablas. Hvordan siger man han taler? Él habla. Muy bien. Hvordan siger man vi taler spansk? Nosotros hablamos español. Hvordan siger man I taler spansk? Vosotros habláis español. Og hvis man skal sige de taler spansk, hvad siger man så? Ellos hablan español. Muy bien. Clases de español. Nu skal vi lære at bøje verber som comer. Regelmæssige verber, der ender på er, bøjes alle sammen som comer. Comer betyder at spise. Så hvis man vil sige jeg spiser, siger man yo como. Hvis man vil sige du spiser, siger man du comes. Han spiser hedder él come. Hun spiser hedder ella come. Hvis man vil sige vi spiser, skal man sige nosotros comemos. I spiser hedder vosotros coméis. Og de spiser hedder ellos comen. Husk at dobbelt L udtales ligesom J. Lad os se om du kan huske, hvordan man bøjer comer. Hvordan siger man jeg spiser? Prøv. Yo como. Hvordan siger man du spiser? Du comes. Hvordan siger man han spiser? Él come. Hvordan siger man vi spiser? Nosotros comemos. Hvordan siger man I spiser? Vosotros coméis. Og hvordan siger man de spiser? Ellos comen. Muy bien. Clases de español. Nu skal vi bøje den sidste gruppe verber, som ender på er. For eksempel vivir. Vivir betyder at bo eller at leve. Hvis man skal sige jeg bor, hedder det yo vivo. Hvis man skal sige du bor, du vives. Han bor, él vive. Hun bor, ella vive. Vi bor hedder vivimos. I bor hedder vivis. Og de bor hedder ellos viven. Gentag efter mig. Yo vivo. Du vives. Él
vive. Nosotros vivimos. Vosotros vivís. Ellos viven. Lad os se, om du kan huske dem. Hvordan siger man, jeg bor? Det hedder yo vivo. Hvordan siger man, du bor? Du vives. Hvordan siger man, han bor? El vive. Hvordan siger man, vi bor? Nosotros vivimos. Hvordan siger man, I bor? Vosotros vivís. Og hvordan siger man, de bor? Det hedder ellos viven. Muy bien.